Hej og velkommen igen til Team West Hunt. Vi bygger en båd step 4. Det er den her gang malarbejde. Og vi starter med vores bund. Den har vi fået slebet ned og fået det hele gjort fint. Så vil vi begynde at male på undersiden her. Den skal have tre gange, og det skal oversiden også. Og imellem hver, der skal den lige pudses ned med fin sandpapir, sådan at den kan binde ind i de forskellige lag maling, vi giver den. Vi har købt noget hempelmaling, og der står på, at det skal blandes 1 centiliter til 1 liter også i herren. Så det er ligesom vi gjorde med polyesteren. Så og det er en fordel at gøre så tidligt på dagen, når det er så varmt. Så vi startede tidligt ud i dag, eller også gøre meget sent om aftenen, for simpelthen at få temperaturen ned. Temperaturerne må helst ikke være særlig høje, når vi maler. Det har indvirkning på, hvordan det hærder. Og jo varmere det er, jo hurtigere hærder det, og jo mere skør bliver hærdningsprocessen på det. Så vi vil blande lidt maling og trække i vores dragter, og så vil vi begynde at male. Og så vil vi vise jer lidt undervejs, hvad vi gør. Ja! Så har vores båd fået første gang, og jeg vil lige vise jer nu, hvordan vi har gjort det rundt omkring her. Vi lægger altid den første lag tyndt på, for så har vi lige kan få det pudset lidt grov op, så det næste lag det binder. Og næste lag det bliver så en rigtig tyk lag. Der skal vi bruge nogle kraftige skumruller, sådan at vi får dækket alle små huller, det viser jeg lige nu her. Der vil altid være lidt små lufthuller, som er sprunget, og så det viser jeg lige nu. Og som I kan se, så er solen indhentet os, så det er med at få den ind i skygget nu her. Det var de små lufthuller. Og så kan vi se herhen, at vores pudsearbejde har ikke været super godt. Det afslører malingen, den tynde lag, med det samme. Så det, når det er hærdet op nu her, så pudser vi lige det af igen. Og så sørger vi selvfølgelig for, at det bliver blankt hernede. Også der er lidt fnuller fra vores malerulle af. Men det skal I ikke være så bange for. Det kan man hurtigt tage af med sandpapir nu her. Så ja, men det var første lag maling. Så har vi lige en 5-8 timers hærdetid på det, inden vi kan begynde at slibe og male igen. Ja, vi har fået vores båd vendt rundt. Den undersiden er nu hærdet så meget op, at vi godt tør at vende den. Og som I kan se, så har vi snydt lidt på forhånd, ligesom i tv-verden. Så har vi givet den første og anden lag maling, og det er hærdet op, og vi har fået den pudset nu, så den er klar til sidste lag. Når vi lægger vores sidste lag maling, så bruger vi altid en lidt dyrere skumrulle. Og det gør vi af den årsag, at så fnuller den ikke, og I laver ikke rester af hår og hvad der ellers er på penslerne. Hvad hjælp til lavet af på i selve malingen. Nogle vælger bare at den er helt glat, når de har malet. Vi synes, det ser lidt træls ud. Vi vil gerne have lidt struktur i vores maling. Også fordi vi synes, strukturen det bryder lidt det her i skin, der godt kan være i det maling. Så vi har eksperimenteret os lidt frem med forskellige ting. Vi har blandt andet brugt vadesvampe. Specielle struktursvampe har vi prøvet at dukke på, når
det er ved at hærde op, så er det ligesom om, det bliver sådan lidt tykkere, rødagtig maling. Det har vi faktisk fundet rigtig godt, men vi har fundet en endnu hurtigere måde. Og det er simpelthen lige at lade det hærde op lige 4-5 minutter, sådan at den faktisk bliver klistret og klæg, kan man kalde det på en måde. Og så kører vi faktisk bare vores rulle henover. Så laver det sådan nogle strukturbølger i selve malingen, og det bryder faktisk lidt det her genskin, det godt kan være. Når den så er hærdet helt op, så pudser vi den igen med en KN200, simpelthen for at tage alt det her blanke genskin, der er i de fleste malinger. Det er rigtig svært at få en, hvor der ikke vil være genskin i. Vi har i hvert fald ikke fundet en endnu. Og når det så er pudset helt ned, så skal den lige have over her helt op, og det kan gøre den i løbet af 2-3 dage, så er den her i bunden. Så kan man faktisk lige tørre den af med lidt acetone henover. Og så vælger vi på den her at sætte camouflagen lidt på. Hvid camonet, som er hvid på den ene side og grå på den anden. Og der vælger vi så lige at se, hvad vi synes, der er bedst, om den hvide eller den lidt lysegrå side, der skal være opad. Og så sætter vi på med epoxy, tror jeg, vi vil prøve den her gang. Ren og skær, fordi vi har ikke prøvet det før. Vi har prøvet meget forskellige Cicaflex og hvad de ellers er af de forskellige former for klæbemiddel. Men det er ikke rigtig noget, vi har fundet, der sådan for alvor virker. Det er efter en halv sæson, så skal det faktisk sættes fast igen. Så nu vil vi prøve i år på den her, og simpelthen lægge det hen over camouflagenettet, og så køre nogle steder med polyester, sådan at det griber fast i malingen hernede, så jeg håber på, at det holder bedre. Det er en prøve. Og når vi er færdige med det, så til slut, så vil vi sætte kantlist på hele vejen rundt. Det bliver en kapitel for sig, for det er ikke det nemmeste i hele verden. Det skal både koges, og man skal være flere folk til det, og det skal strækkes og hives i. For at så længe det er varmt, så er det blødt, så kan man trække og hive i det, som man vil. Og så når det krymper op og bliver koldt og krymper, så sætter det sig faktisk så godt fast, at man ikke behøver at bruge nogen former for klæbemiddel på det. Så vi vil blande lidt maling, og så vil jeg lige male den, og så kan vi lige se bagefter, hvordan resultatet det er blevet. Ja, vi går i gang. Vi har fået malet den sidste lag på vores lange lænder. Nu vil jeg lige tage kameraet og lige gå en tur rundt og lige vise jer, hvordan det ser ud. Og så er det faktisk afslutningen for malingen. Og så er det 4 år, og så håber vi rigtig meget på, at I vil følge med på step 5, hvor vi gør klar til vandet. Vi skal have lagt sidste finish på selve prangen, og have sat lidt motorbeslag på, og have lagt lidt fløringsnet på. Og så er den faktisk ved at være det. Så der kommer lige en lille step 6, det er med fændeliste. Det er faktisk udgør en hel film på sig selv, for det er, som sagt, en lille bitte smule tricky. Ja, men jeg giver lige en tur rundt om med kameraet. Det var det, og vi vil sige tak, fordi I så med, og håber, I følger med i step 5.